Jeg skal lige lade trykke på alt muligt. Og så skulle den gerne være. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. For dig der er det mandag morgen, så god rigtig hjertelig mandag. Håber, du har haft en god weekend, og håber, du har haft en fantastisk stund sammen med dem, du nu har brug for at tilbringe din tid sammen med. For derlander, for derlander. Yes, godmorgen til dig, og solen den står højt her, og det er fredag morgen hos mig, og jeg glæder mig til at køre med ham bitte der på jul, fordi han er tilbage. Altså jeg ved godt det måske ikke lyder helt. Det lyder ikke helt optimal, eller det lyder ikke helt fornuftigt, eller det lyder ikke helt almindeligt. Jeg ved det ikke. Han giver mig lidt stress, men det er ikke ham der giver mig stress, det er turen der giver mig stress, fordi de er pakket så tæt som de er. Har vi så også pensionister nu her om ikke så længe. Når jeg kører mine skolebørn, så har vi pensionister. Så har vi også det at glæde os til. Ja, for at sige, hvad den er. Den så godt nok sur ud, den der person der. Og der var en forælder, og så var der en bil, der kørte meget langsomt og skulle dreje den vej der. Så er der en bil, der kørte den vej der, og den skal ikke dreje. Og så kører vi satanede dog. Se, hvor vi kører. Og det er faktisk en tavse, det der. Det er lige en tavse. Den så ikke en skid. Den er blind. Har hovedet op i røven. Men det er i hvert fald fredag for mig. Og du havde din fredag i går og til... Nej, du havde din fredag i fredags. Ja, det er kun mig, der har fredag. Jeg har ikke hørt fra min sidste skolepige som i går, så jeg er på vej ud for at hente hende. Og det er så i fredags igen. Ja, du ved, hvad jeg mener, når jeg siger det, fordi det er bare hyggeligt på den måde. Ikke? Det er den måde, det fungerer bedst på for os alle sammen. Der var én bus. Der var to store busser. Der plejer kun at være to store busser, hvad jeg husker af. Men nu er jeg faktisk ved at være lidt tvivl, efter jeg sagde det her den anden dag, at der kommer tre busser. Nej, og så er der også lige ham der. Ham skal vi også lige hilse på. Han så ingenting her til morgen. Han var sur og knotten. Og det skal der også være plads til. Så kan han ligge Norwegian under motten, og så kan han være helt vildt sur og gal. Men det, jeg kan godt forstå ham et eller andet sted, hvis det er den chauffør, det plejer at være. Han plejer at være god til at hilse, men han fik solen lige i øjnene. Det er en ting. En anden ting er, at vi møder hinanden tre eller fire gange på den her strækning her. Altså på min rute mødes vi en 3-4 gange om morgenen. Jeg kan måske godt forstå ham lidt. Jeg vil være træt af at hilse på den nar derovre. Det kan jeg godt forstå. Vinden blæser som sindssygt, det er så tosset godt, så der bliver ikke en drone flyvning. Da-da! Nej! Prøv lige at slappe lidt af med det pusten der, og de stuer droge i. Jeg forsøger faktisk lige at køre noget bus i. Der er en taxa der, yes, taxapigen der. Og jeg nåede lige at se det sidste øjeblik, og hun sagde sådan lige stille. Eller hun sagde sådan stille og roligt. Jeg er på vej ud for at hente mit første skolebarn. Og klokken er 4:40, så det vil sige, at jeg er lige lidt i den sene ende, fordi jeg kørte hjem fra 40, jeg plejer at køre hjem fra 38, så plejer det at være ganske fint, fornuftig tid til at leve med, til at acceptere og så videre. Und so weiter, ja, det bestiger. Men jeg vil bare lige sige godmorgen, jeg prøver lige den her igen i dag. Det er ikke sikkert, at det bliver den lyd, men jeg prøver den lige igen i dag, fordi jeg var inde og pille ved nogle indstillinger i går, og jeg vil se, om det har en positiv eller negativ effekt på den. Fordi jeg mener jo ikke, at en mikrofon, som ikke er i et studie, skal ikke have den der, synes jeg også gør nogle mærkelige ting engang imellem. Ja, jeg ved godt, det er mærkeligt, at den har nogle mærkelige ting engang imellem. Men der engang imellem, så synes jeg, at den klikker for højt i lyden, eller går for højt i lyden, og klipper min stemme og sådan noget. Så jeg vil lige prøve at se, hvad jeg kan gøre med den her, om det hjælper ved at gøre det, jeg gør lige nu, om den dimse, jeg har gjort. Man er nødt til at teste skidtet, for at jeg kan prøve det af. Og ellers så er der nogle andre indstillinger, jeg kan prøve. Men det fedeste af det hele, det var, at jeg fandt ud af, at jeg kan tænde den, og så optage den med det samme i stedet for. At man skal tænde den, og så skal man... Nej, du bare tænde den. Bum, så kører vi. Skal du så også kunne slukke den igen? Det er så det, jeg ikke er helt sikker på, om jeg kunne... Jo, det prøvede vi også. Så jeg har afkoblet den der record-knap, der sidder, eller rec-knappen, der sidder på siden af den. Så den ikke kan optage ved tilfældigvis, og ikke afbryde den til ved tilfældigvis. Så skal den stoppes, slukkes. Så jævlig. Jeg vil smule. Jeg kører ned efter mine skolebørn, og så ses vi senere, når der skal forhåbentlig hentes pensionister, medmindre de prøver et eller andet damme. Hvilket jeg tvivler på, for det ligger temmelig stramt på en fredag. Der har jeg kun 7 minutter, jeg holder op ved hende en gammel kone, og venter på den hende gamle kone, og hun er en gammel kone. Det er bare træt. Vi kører ned over grusvej,
Ses i dag. Ja, så jeg får samlet skolebørn op, og jeg får sat skolebørn af. Jeg fandt ud af, at han slet ikke står skoleret hjemme. Altså motorcyklisten fra i går, eller fra i fredags, ikke? Der skvattede på måsen og alt det der, som egentlig var torsdag, som så i dag for mig fredag. Whatever for hun. Stop det, pjat. Sidste vlog, hvis du så den, der var der motorcyklist, jeg snakkede om, der var skvattet på måsen. Det var ikke så godt. Og jeg havde ellers regnet med, at han skulle hjem og stå skoleret for sin mur, sin lille mur, den der kuren, den kæreste, den ting, den havde, han havde derhjemme. Men nej, nej. Hun sagde bare, hvorfor skal du være så drenget? Prøv at se, hvad det er, han arbejder med. Han arbejder med og jeg har det lidt på samme måde. Unge mennesker mellem 12 og 14 til 16 år, ikke? Altså, så bliver man sgu lidt smittet af den der ungdomlighed. De unge mennesker har. Det gør man bare. Det kan du ikke gøre ved. Det sætter sig lidt, og tydeligvis så sætter det så meget hos ham. Men han er også en drik i mås. Men han er så åbenbart forstuet noget, og han har muligvis fået revet noget over. Så det var ikke så heldigt. Det var lidt noget skidt, det var lidt trist, det var lidt træls at se. Men jeg var efter ham i dag, fordi han har glemt sit blinkervæske på sit køretøj. Ja, han har mere en motorcykel, så han kan også komme rundt i om vinteren. Hvilket er meget praktisk. Og han fik slet ikke skide baller, lille mor. Jamen, det havde jeg håbet på. Jeg håbede på, at jeg skulle hjem og stå skoleret. Og så bare fik en... Så kunne jeg bare stå der. Ja, skat. Nej, skat. Undskyld, skat. Det var ikke sådan ment. Kunne jeg godt se det sjove i. Men nej. Man skal ikke altid have sin humor. Det skal man bare ikke. Man skal ikke altid have det sjove. Man skal ikke altid have det sidste laugh. The last grin. Man skal ikke altid have det sidste grin, det er det, det hedder. Jeg er på vej over efter pensionister. Jeg er på vej over for at hente dem. Jeg er ude og køre med ham den skøre. Det er fredag, det er skønt, det er lækkert. Der har været god musik i Ghetto Blaster. Nej, Ghetto Blaster, det ved jeg ikke. Jo, det er der nogen af jer, der ved. Det er ligesom der også nogen af jer, der ved, hvad det var, jeg snakkede om i går, da jeg snakkede parforhold. Det var ikke alt, der sådan, ja, det ved jeg ikke. Altså, det var jeg måske slet ikke meningen, jeg skulle snakke om den slags. Men altså, jeg kan ikke gøre for det. Herinde, der rykker bare hul på nogle ting og sager, og så sidder vi der og tænker, tji, det er det, vi snakker om i dag. Okay, så er det, vi snakker om. I dag, der ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal snakke om. Jeg har ikke den fjerneste i dag. Så jeg bare sige, jeg kører over og henter mine pensionister. En streg på brændstoffet. Jeg tror faktisk resten, jeg har, efter jeg ikke har mandagspensionister, så tror jeg faktisk, jeg har flyttet min tankning fra fredag til mandag. Fordi det giver mere mening, og det er billigere for os i virksomheden. Og det er jo positivt. Når ting er positivt og billigere, så er det godtere. Det kan vi godt lide. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem. Signal, man. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over til pensionister. Og så er det sådan set det. Jeg skal muligvis, uden at være sikker i min sag, så skal jeg måske ud og tage nogle billeder lørdag i en rapsmark. Med hende, jeg har lånt støvlerne af. Og jeg synes faktisk, de der motiver der, det blev faktisk nogle rigtig fede nogen. Jeg ved ikke, om jeg skal poste 10 eller 5 på én gang. Fordi nogle af dem minder lidt om hinanden, men det gør de ikke helt alligevel. Fordi så er der noget skarphedsflyt og sådan noget. Og bare det i sig selv, det gør en stor forskel på motivet. Og hvis man ikke sidder og studerer motivet, så får man ikke helt den oplevelse ud af det. Altså, der er forskel på at scrolle, og så bare, nå okay. Altså simpelthen bladrer ting igennem. Hvis du ikke har tid til at sidde og tænke, damn, det er godt taget, nøj, det er godt lavet, ej, var det fedt. Okay, du flytter lige fokus på de to her, sådan scroll lidt op og ned og sidder og kigger dem igennem og tjekker, hvad er forskellen på de to motiver der. Altså, hvis man ikke gør sådan noget, så ligner det måske meget hinanden, nogle af dem. Men for mig, altså der kigger jeg på støvlen, der er væltet, bladet, der ligger hen over støvlen, der er bladet, der er højt, ind i midten, center, hvor er tingene placeret på billedet og så videre. Sådan noget sidder jeg og studerer. Lidt ligesom, for at sige det, ikke? Så er der den her Vores Planet 3 BBC-serie, der er tilgængelig over på tv-appen DR1. Jeg er bare sådan helt hjerneblæst, hjerne eksploderet, hjernesvulmen op, øjen falder ud. Altså, oh my god, de optagelser, de får lavet, mand. Er du rødden i skuret, mand? Altså, det fokus, de får lagt på de bier, det fokus, de får lagt på de hunde, det fokus, de får lagt på de dyr, og selv nede i bunden af havet, og altså, lyset står bare rigtigt, de optager på de helt rigtige tidspunkter af døgnet, hvor der heldigvis også sker det, de skal bruge, ikke? Men jeg sidder og ser det her dyreprogram over på DR1, og det er så ikke DR1, det er DR...
appen. Det er appen. Og jeg må sige, altså de tidspunkter, de optager på, og de får de billeder i kassen, og steppebrænden, og det er altså godt nok nogle dygtige fotografer, der er med i de programmer der. Er du rådden i skuret, mand? Det er altså nogle dygtige fotografer. Det tager jeg så meget hatten af, for jeg fatter slet ikke, at de kan gøre det. Så dyb respekt for dem, og til dem, og for dem, og med det, de har gang i, og så videre. Så jøber. Nå. Jeg kan høre, at de står og venter derovre. Og det gør de så ikke helt alligevel, fordi jeg skal først hente 8.27, men de flytter rundt på tiderne. Normalt så plejer jeg at hente 8.17 eller sådan et eller andet derovre, og den er 8.13 lige nu, så den får lige noget saft nu, så vi kan nå derover, sådan så de gamle hoveder der. Ting er, som ting skal være, og sådan er det bare. Okay, så dykker. Yes. Jeg smutter igen. Vi ses senere. Jeg har lige fået sat min pensionist af. Og så er jeg sådan set den, der på vej hjemme over. Det går jeg faktisk ud fra. Det er forkert af mig at gøre sådan noget. Jeg går lige ind og tjekker, om jeg er det. Fordi jeg har været bagefter hele dagen, synes jeg. Den hedder 9.21 aflevering herovre. 9.20. Nej, 8.20 og 9.20. Ja, okay. Og klokken den er 9.10. Og jeg føler bare, at jeg har været bagefter hele morgenen. Fordi at tingene ikke rigtig har passet sammen i tiden, synes jeg ikke. I forhold til det, jeg er vant til at køre. Og det er bare et barn. Et barn skubber tingene en smule, så går det altså stærkt lige pludselig. Og hvorfor holder lastervognen der? Lasterbil, hvorfor holder lasterbil der? Lasterbil flytter. Jeg skal have en sele på, det er nok derfor den bliver lige... pis lort, ti stille, mand. Jeg forsøger at købe bus her, mand. I bedt det. Ja, hvad er det, sko? Det er meget pænere at sige. Synes I ikke også det? Ja, det synes jeg også. Det har vi alle sammen besluttet for, at det er pænere at sige, i stedet for det pjat der med ordet L, der slutter på uger. Hvad var det, jeg var ved at sige tidligere i dag? Det ved jeg sgu da heller ikke. Hvad var jeg ved at sige tidligere i dag, udover at det blæser helt vildt? Det er rådende, at det blæser så meget. Jeg gider kraftedeme ikke. Jeg kan ikke flyve med min drone, mand. Og så den der, den skal holde op med alarm. Er det den der ledning deromme, der sidder deromme bagved, der gør det? Det kan sgu da egentlig godt være, det er det. Hvorfor har jeg aldrig tænkt det? Jeg har bare været frustreret over, at der er et eller andet, der sidder og... Motherpup, kill you motherpup. Og så skulle det være, at vi skulle vente nedad i stedet for, fordi så rammer den jo ingenting. You motherfucker. Kill you motherfucker. Jeg må ærligt tilstå, at jeg er fascineret over BBC's optagelser. Altså de mennesker, der står bag de optagelser, de måder, de laver de optagelser på, er jeg helt fascineret af. Der var jo på et tidspunkt, hvor de havde sat nogle robotarme op og ting og sager, hvor de ligesom optog i bevægelse, at en åkande voksede op ned fra vandet af og op igennem og lavede sådan et åkandeblad, der bare dræbte alt omkring sig. Altså, sådan så den kunne overleve. Jeg har set forrådelser i optagelse i slå... jeg fatter ikke, hvordan de gør det, og jeg er bare så fascineret af det. Jeg synes, det er så sygt, at de har gjort det og kunne gøre det og så videre og så videre. Og nu har de så kommet med de her... Ikke fordi det er nogle nye optagelser eller noget fascinerende. Det andet, det var fascinerende. Det her, det er bare nogle skide fucking gode videobilleder og klip kvalitet. Damn! Det er ikke fordi, det er 4K. Det har ikke en skid med det at gøre. Det har noget at gøre med, hvordan lyset står. Hvordan motivet er. Dybde, skarphed. Det er så meget snold og slik guf for øjnene. Det er bare... Jeg sidder bare og suger det til mig. Jeg sad og så en film eller et eller andet sammen med en eller anden her den anden dag. Jeg så slet ikke filmen som sådan. Så jeg bare sagde, damn, det er et flot billede. Hold op, det er godt taget det der. Den måde lys, det faldt. Prøv at... Jeg sad lige og så den her filmserie-version, så siger ja. Men jeg har lige lagt mærke til, hvordan det lys, der det falder, man. Det er fuldstændig fascinerende. Og så det, at de har fangt det, og så lige lidt røg og lidt slør og lidt... Wow! Ja, det... Altså, jeg kan godt se det, du siger, men jeg prøver altså at se filmen. Fuldstændig ligeglad med mit nørderi, man. Fuldstændig. Det synes jeg faktisk var lidt sjovt. Men sådan er det jo. Når man er nørd, så nørder man omkring det, og så er man fascineret af det, og... synes, det er imponerende. I andre mennesker ser det måske bare som værende et billede, et video. Der er ikke noget fascinerende over det. Det er jo bare, hvad det er. Altså, hvis du først ved, hvor svært det er at skabe eller danne og lave et godt billede, hvor meget lys, hvordan lyset skal stå osv., så bliver du lidt fascineret af de gode, virkelig gode. Og det er jo det, de bruger jo ikke engang. De går ikke ind og putter lys på eller noget som helst. Det kan de jo ikke. De er nødt til at bruge det naturlige lys. De er nødt til at bruge det lys, der er omkring dem.
Og det er jo det, jeg er så fascineret af, at de får så sindssygt godt billede ud af den ene lyskilde og det miljø, der er omkring dem. Fordi de kan jo ikke løbe ind og så sige, jamen sæt lige en bouncer op derovre ude på savannen. Altså, det kan du ikke sige. Og du kan heller ikke sige, gå lige over og sæt en mørk fyld herovre, og så kommer man over og så sætter et mørkt sort klæde op, som sluger noget lys eller sådan noget. Og så er dyret jo rent sin vej, altså. Eller så ham, der render rundt med de der klæder der, han bliver da jagtet af de der løver der. Altså, det kommer virkelig an på, hvordan du gør det, når du gør det. Altså, jeg fatter simpelthen ikke, hvordan de gør det. Det gad jeg godt at lære, det gad jeg godt at kende til. Damn! Det har ikke noget med kvaliteten i kameraet, eller billedet, eller noget som helst. Det har noget at gøre med, som jeg siger og sagde før, lyset, lysfald, kilde, hvad vinkel de er i, når de optager. Fordi havde de haft solen imod sig, hvilket de også har nogle gange, så får du de her silhuetter i stedet for. Jeg siger dig, jeg er så fascineret af de her videomotiver, de får frem. Det er helt åndssvagt. Helt åndssvagt. Dem har dyb respekt til dem, der laver de der dyreprogrammer. Også bare det, at de ikke kan tilføje ekstra lys. Det kan de selvfølgelig godt så kan du se, at billedet bliver smadret lidt. For eksempel så var der noget, hvor jeg sad og tænkte, der er jeg ikke fascineret. Der er jeg overhovedet ikke fascineret. Det var et vandfald. Vandfald i slow motion. Der kan man godt se, at digital video og digital tv kan ikke producere den kvalitet, som dit kamera måske kan optage. Hvorimod havde det været på film, havde du jo fanget et billede. Fordi der er samtidig, så ser du, at pixeleringen går i stykker. Altså billedet går i stykker, fordi der sker for meget i et billedområde. Og det kan pixelens ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men den kvadratcentimeter med de farver og de lysdioder osv. kan ikke fremproducere det, du gerne skal se. Så det bliver pixeleret og ødelagt. Så der var sådan 30 meter vandfald, nogle fisk, de skulle kravle op af. Ja, det lyder helt hul i hovedet, men altså gå ind og se de programmer der. Der er faktisk noget ret fascinerende, både billeder og information. Der var en hund, den kunne fløjte, og det var den måde, den jagtede på. Og de var så lave, de fløjte, at bambierne registrerede dem ikke rigtigt, fordi det er ikke naturligt lyde. Altså en gren, der knækker, det reagerer de på. Skridt i bladerne, det reagerer de på. Men fløjt, hvad fanden er det for noget? Nej, det er lidt skægt. Og det er vildt spændende. Vildt spændende programmer. Men personligt så sidder jeg bare savler over de der billeder, og det de får fremsat på skærmen. Det er sådan her. Det gad jeg godt at kunne. Du er åndssvagt. Og så bare det, at de har... Altså, jeg har sagt det 3 gange nu. Altså, nu siger det igen. De har kun solen som lyskilde. Det er det eneste, de bruger. Der er ikke andet. Når man så tænker på sådan en mand, der skal filme en scene, han sætter lys op, og han fjerner lys, og han gør ditten og datten for at få det til at se ud, præcis som han gerne vil have det til at se ud. Det er det, jeg synes, der er fascinerende. Hvordan går de ud i marken og fanger det, præcis som de gerne vil have det? Altså, dyret gør jo ikke de ting, som de gerne vil have, på de tidspunkter, som de gerne vil have det jo. Og det er jo det, der er lidt sjovt at se et eller andet sted. Hvis du skal have dyret til at gøre noget, det kan du ikke. Nej, jeg sidder bare og snakker. Det er så fint. Jeg er på vej hjem. Jeg har læst pensionister, og jeg går hjem, og så er jeg dybt optaget. Jeg kan bare blive med at køre i ring omkring de her, og det kan jeg mærke. Lov mig, du går ind og ser de programmer. Hvis du gør det, prøv at bemærke billedet. Ikke kvaliteten af billedet, men billedets skarphed, billedets dybde, billedets sløret forgrund og baggrund. Og men jeg siger dig altså, jeg var helt betaget af det. Og nu er jeg ved at sige, at gør det igen. Så vi snakkes. Jeg er på vej hjem. Jeg skal hjem og redigere. Luft Kirsten, han har noget spise. Og så ses vi igen, når pensionisterne forhåbentlig skal retur. Sådan som jeg selv lige registrerer det her, så tror jeg, det der low-pass filter, der var indbygget i mikrofonen, var en god idé at pille af. Fordi det er ligesom om, det giver noget. Det giver knap så meget det der afpilning og noget. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Men fuck det. NT har fået en tosh idé om, at jeg skal ud og køre, så det gør jeg lige. Jeg tror, den er rimelig lokal, men jeg er ikke sikker. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen af og hente den. Eller... Jo, det gør jeg. Jeg ved godt, hvor jeg skal hen og hente den, men jeg ved ikke, hvor den skal hen af. Så den er sådan rimelig lokal. Det vil tiden jo så vise. Og ellers så er Yberfyrsten glemt at lægge en pause ind. Det må han så selv lægge rundt med. Han har bare en knotten brin i røret. Det ved vi altså. Jeg vil lige tilføje en mail, jeg fik i går. Jeg tror, jeg fik den i går. Jeg er ikke helt klar over helt præcis, hvornår jeg fik den. Men jeg tror, jeg går ud fra, at jeg fik den i går. Der står simpelthen, tillykke Brian. Du har nu muligheden for at blive medlem af, hvad delen er, de kalder den? YouTube, et eller andet group. Det vil sige så, at jeg er kommet dertil,
at jeg kan lægge reklamer ind. Jeg har én tanke omkring det. Jeg bliver så frustreret, når jeg ser andre YouTubere smide reklame ind i deres videoer. Og det er nok mere mængden af reklamer, de smider ind, som jeg bliver frustreret over. Jeg ved selv, hvor irriteret jeg er over det. Så jeg har lidt svært ved at så sige, at det er en god idé at gøre. Men stadigvæk, altså, jeg aner ikke, hvor mange visninger der er til, fordi jeg har kun 539 mennesker, der følger kanalen, så jeg kan ikke forstå, hvordan det lykkes mig. Jeg mener, man skulle have 1000 mennesker, og så skal du have en dels masse seervisninger. Hvis seervisningerne, det lykkes mig, damn. Respekt, fedt, optur, vildt, nice. Tusind tak skal jeg have. Og det er jeg takker. Det er jeg. Jeg vil bare sige, at jeg kører lige over hen til den her kunde her. Men hvis det endelig er, jeg lægger reklamer, så tror jeg, det bliver starten og slutningen, som værende et sted, hvor jeg tænker, det er et fint sted at lægge reklamer ind. Det generer ikke, det afbryder ikke mit. Jeg hader reklamer i film. Jeg hader reklamer på tv. Jeg hader reklamer i radio. De afbryder alle de forkerte steder. Imponerende nok, at de er så dygtige til det. Hvis det endelig skulle være, at jeg lagde reklameblog ind eller et eller andet, så tror jeg, det vil være omkring tankstationen. Men jeg ved det ikke. Så får jeg 3 reklamer puttet ind, men jeg skal lige ansøge om det først. Det er heller ikke sikkert, at jeg kommer igennem til det. Fordi jeg har ikke den mængde abonnenter, der skal til, men jeg har måske den mængde visninger, der skal til. I don't know. Jeg er den der smutte. Vi ses senere. Mointling. Jeg tror, Eders problemer går nok ind til at ude på at fuck med mit vognløb lige i øjeblikket. De har lige givet mig en tur her, ikke også, som jeg nu er vendt tilbage fra. Det var lige totalt lokalt nede i byen. Så får jeg en pause fra 11.15 til 12.00, og 12.06-12.05 skal jeg gerne hente en totalt lokal og køre til Haverslev, hvis det ikke er hende, jeg tror, det er. Jeg har haft mit vognløb i fred og ro og mag og kunne genkende det hele vejen igennem. Sådan rimelig meget på rutinen. Altså normalt så plejer der ikke komme noget her om fredagen. Der plejer ikke komme noget ud over det fast kørsel, jeg har. Det frustrerer mig faktisk lidt, det her. Jeg ved godt, det har jeg ikke rettigheder til at sige, fordi at det er mit arbejde. Men det ved jeg godt. Men jeg kan sgu godt lide, når tingene ligner hinanden. Og det samme, som det plejer at være. Så næste ting, det er, jeg når lige at få noget at spise. Jeg når ikke rigtig at redigere noget. Og så er det afsted igen. Og så skal jeg ud og hente en dame, der skal højst sandsynligt til Haverslev. Og så fra Haverslev, så skal jeg så over til mine pensionister. Åh! Lad mig nu for helvede være, mand. Jeg kan bedst lige være i fred. Hvorfor er jeg så sur? Jeg ved det ikke. Jo, det er fordi folk, de fucking fucker med mit fucking vognløb. Jeg kan fucking ikke have det i mit fucking nervesystem. Fuck. Med andre ord, jeg har det ret dårligt i mit nervesystem. Med at folk, de piller ved mit vognløb. Jeg vil bare gerne have ting, ja, som de plejer at være. For sådan har jeg det rigtig godt indeni heroppe. Det er sådan livet, der er. Du har valgt den her branche, Brian. Ja, og jeg kan godt lide den her branche. Hvis vognløbet konstant er ude af synkronisering, er ude af sving, er ude af et eller andet, hvor der ikke rigtig er noget normalitet. Men når du så har en periode med normalitet, så bliver det faktisk ret frustrerende at lige pludselig få noget, hvor det bare svinger helt vildt. Men det er heldigvis fredag, så det er ikke fordi, at jeg har til på mandag med den her vlog her, det ved jeg godt, hvor den skal postes og alt muligt. Det kan jeg gøre hen over weekenden. Jeg har rigeligt med tid, men det irriterer mig bare, fordi det er så meget rarere at få det hugget igennem løbende, og så er det ude af systemet, så er så behøver jeg ikke at tænke mere på det. Men det der med, at jeg skal sidde og bokse med det til klokken 22-23 om aftenen, fordi det er fredag, det er sgu lidt træls. Jeg går ind, får noget at spise, og så kører jeg afsted igen, fordi det siger indtil kraftige helvede, mand. Jeg når knap nok at starte min computer op, før jeg skal slukke den igen. Som sagt, inden jeg gik ind til pause og fik noget at spise og få redigeret en lille smule, sådan lidt værd, så var der den her tur, de stoppede ind lige efter min pause. Så 12 er klokken nu, og jeg kører over efter en kvinde. Hotellokale lige herover. Og så er det over til min pensionister bagefter. Jeppe. Vi ses, når hun er sat af. Det er sjovt, NT gør det her gang på gang. Lægger noget ind foran noget fast kørsel. Og det her variabel kørsel ender så med at skubbe det faste kørsel. Fordi at det ligger så stramt, som det gør. Og så forstår jeg ikke, at de gør det, fordi de ved nemlig godt, at de ikke må skubbe med derinde, men de gør det alligevel. Og sådan noget synes jeg bare pisseirriterende. Fordi nu er jeg bagefter til nogen, jeg skal se i ansigtet hver eneste fucking fredag. Og jeg skal jeg høre for det? 100%, man. En af de gamle knier, der sidder lige bag ved mig. Og hun åbner munden og siger, jamen sådan drive et år, så skal vi køre. Og nu skal vi køre. Og normalt så plejer jeg at være derude en 27-25 stykker.
så jeg har tid til at putte dem ind i køretøjet. Og det synes jeg er bare rart, at du har den der lidt ekstra tid at give af igen. Du kan give en stille og rolig service, du kan være nede på jorden omkring tingene, i stedet for det her med... Skynd dig nu, en mand er med! Gammel ko! Altså, det hjælper ikke noget. Og så har jeg sådan lidt, jeg kan heller ikke få mig selv til at bare trække tiden, fordi så ved jeg, så går det ud over de næste ture. Og især når du ved, at du har mere end 3 faste ture på resten af dagen, ikke? Ja, jeg hader det. Jeg synes kraftedeme ikke, de kan være det bekendt. Lotte inden til. Jeg er på vej over til Suldrup. Kørte den gamle kuden til Havslev, og nu er jeg på vej over til Suldrup. Vi ses senere. Og jeg har sat de der pensionister, hente pensionisterne, og også sat dem af igen. Yeah. Jeg har fået turen ud på den lille mand. Lille fyr på jul. Lille fyr på jul er kommet nu i, og det er lille fyr på jul. Og han skal hjem til moren i dag. Så der kører vi skismen bare lige op, og så kører vi bare lige derop, og vi kører bare lige derop. Ja, mange flotte farver i tulipaner, de har derinde. Det kan vi først se. Ja. Det kan vi først se i næste vindue. Se. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har mærket til det, men jeg fløj ud over søen med noget, der hed ND-filter. ND-filter, det er det, der svarer lidt til en solbrille. Her i bussen, der er det en tonet rude. Det der, det er en ikke-tonet rude. Og der er stor forskel på de to. I kan meget bedre se detaljer og alt muligt andet herover, end I kan derover. Det er bare lige en side info, I får sparket ind her, hvor lystavle satte ned med. Lige smæk i smølfen, spassen, gæsbrusen, smagen, snip, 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 snip. Jeg er på vej op efter en bitte fyr på jul, og så er det... jeg gider ikke lave for meget, fordi jeg har ikke rigtig været hjemme til at redigere noget som helst i forhold til, hvad jeg gerne ville. Og jeg synes, lyden er bedre i dag, end hvad den plejer at være. Men igen, det kan godt være, det er bare mig. Altså, den lyd, jeg har bemærket, og jeg har også siddet og kigget lidt ekstra på nogle forskellige ting og sager. Jeg tror, jeg vil kigge lidt ekstra på nogle ting og sager i forhold til, hvad vi ellers kan gøre ved den lyd der. Men nu er jeg i hvert fald fjernet det der low-pass-filter, fordi... Det gør et eller andet ved det. Så vil jeg hellere gøre det ind i redigering. Fjerne de der rumlelyde og sådan noget der. Og det er jo sjovt nok, fordi jeg behandler ikke det der, men der er noget behandling i det fra GoPro, der forstærker og forsvager og forstærker visse lyde. Når der ikke rigtig er noget, der skal forstærkes, så forstærker den bare baggrundslyde. Og det er derfor, det er så frustrerende en gang imellem at sidde og klippe og redigere den der form for lyd. Fordi når der rumles, så er det først, det den forstærker. Men jeg har også overvejet at tilføje en knaphulsmikrofon her. Vi har stadigvæk den her forbistrede sel her, så derfor sidder den ikke over i den her side. Ja, vi arbejder lige lidt med den lyd, der jeg troede, jeg gav op, men det gjorde jeg ikke helt, da jeg fandt ud af, at der måske var en mulighed for, at det kunne gøres bedre. Så jeg kører op og henter bitte fyr, og vi ses mellem de to skoleture på vej over til Skørping Skole, hvor jeg har 3 elever. Jeg troede, jeg havde 4. Men der er en, der er meldt fra. Nu skal jeg lige skrive tilbage til. En af de ting, der undrer mig lidt ved det her lyd, ikke også, det er, at når du lægger en lyd ind på en linje, og du synker den op, ikke? Alligevel så lykkes det der efter et klip, eller 2, eller 7, eller 4800, så flytter den sig en my, og det forstår jeg, ikke? Jeg forstår det ikke. For jeg har linket den til, eller koblet den til, den video, der er. Ja, hvis du så lige søger flytmåsen der, lille mor. Jo godt, så kan vi andre nok komme via, jo. I anden gear, du. For dalen, der. Så er der ræs over spætten. Klasse gear mod. Kom bare, du. Se, min datter. Apropos BMW. Min datter, hun er blevet BMW-fan. Dengang, da hun var baby. Eller, da hun var knap så gammel. Før hun blev 8, tror jeg. Nej, ja, 8. 8 er så op til en 10-12 stykker. Fordi hun synes jo stadigvæk, naboen havde en mega fed businessbil. Altså, oh my god, det er sådan business-agtig. Jo, bitte ven. Men det er jo en Audi. Ja, det er godt nok ikke en BMW. Men det er en fed businessbil. Og min datter har altid været til Audi og sagt, Audi. Ja. Yeah. Hvad med din far? Han har en rød bil. Ja, den er ikke fed. Okay, friend. Jeg vil bare lige sige, at min datter, hun synes, BMW er en fed bil nu. Så nu er BMW bare rigtig fed bil, og det er bare træls med fed bil. Så det er bare det, vi siger. Okay, godt. Hej, hej. Jeg har kørt en bitte fyr, og han havde et svingende humør i dag, synes jeg. Da han fandt ud af, at han skulle hjem til mor, der var han knap så begejstret. Men der var mor mega ninja, så går hun lige ind, så smider hun den der kommentar. Jo, men på mandag, så skal du hjem til far. Så bliver jeg glad igen. Og så samtidig, ikke også? Så siger jeg så, men så husk lige hele weekenden at nyde godt af mor, ikke? Altså husk at nyde mor, mens du har den. Fordi man ved aldrig, hvor længe man har sådan en. Og det hjælper ikke noget bare at være sur på mor, bare fordi mor ikke er far, jo. Det er også synd for mor, jo. Og det er jo ikke fair for mor. Men igen, så har du så har du den der, hvor du sidder og tænker, okay.
Jeg overvejede at sige, at han skulle tabe the booty. Det har jeg sagt ved... sagde jeg til en dreng, jeg havde til at sidde her på et tidspunkt. Og så sagde jeg, ved du hvad du gør her i weekenden, når du kommer hjem til mor? Så taber du bare the booty. Og så siger jeg, mor, du ved, at spurgte dem lækker. Og det gjorde han. Kom hun ud mandag morgen. Har du lært min søn det der? Nej, jeg har ikke lært ham det. Det kunne han i forvejen. Jeg bare fortæller, hvad han skulle gøre. Åh, Brian. Han havde humor, og han var ikke særlig gammel. Og han var sej, og han var fed, og han var cool. Han havde ADHD, så det sparkede mos, men han er også køresyge. Den lille fyr, ham savner lidt en gang, man. Det gør jeg. Ham havde jeg eddermame som favorit. Der var ikke ret mange, der slog ham. Og problemet var det, han vidste det godt, fordi han synes nemlig også, jeg var sej. Så det var bare, vi havde sådan en eller anden pingpong-kemi-agtig, et eller andet drille hinanden. Og... ej, det var fedt tiger, Jeg har kørt den bitte fyr fra Skibsted og hjem til mor. Og så er jeg på vej over til mine skørpingbørn, og klokken er 47 allerede, så det vil sige sig, nu der bagefter. Allerede nu er nu der bagefter. Yes. Så det er ikke så fedt. Det er uncool. Men vi har 3 børn, der skal samles op, og det er alt. Det er old. Og det er altså ikke ret mange. Vi ser, hvor er det egentlig, de hører til henne? Ah, det er stadigvæk ud over hele ruten. Øv. Jeg havde lige håbet på, at jeg kunne undgå Havslev. Det kan jeg ikke. Ja. Det er ikke nok noget ved. Livet er surt, det hed Kurt. Det er endnu, hvad hed Bo. Han havde ligesom givet idioten signal til, at han kunne gøre det. Og så sidder Ryttersport, skulle jeg sige, Kai Rytter, eller fanden han hedder ham der i den orange lastbil. Kommer ned ad en bane, ser en lastbil, han begynder at bevæge sig, han tvivler, han trækker sig, han holder sig tilbage. Så sætter jeg farten ned, jeg blinker 2 gange med lang lys. Lastbilen over på modsat side skal ind i samme vej, han holder tilbage. Lastbilen, der holder ind på sidevejen, holder bare og kigger på mig. Og så tænker jeg, fint nok, så giver jeg dig lige lidt plads ved at trække over i modsatte vejbane, da lastbilen over på modsat side holder stille. Og så trækker jeg modsat, og så sidder ham oppe i lastbilen på rytteren og tænker, hvad fuck har du gang i din bong. For han ved virkelig godt, hvem det er, der styrer, når det kommer til stykket. Mig! Kraftig helvede, fuck din møn! Det er ikke alle erhvervschauffører, der er lige vågen og lige frisk og lige hurtig. Det er ikke alle. Så er der mig. Jeg er mega sej. Jeg er hurtig. Jeg er fresh. Og det er fordi, jeg har ADHD, så kan jeg se muligheder. Jeg kan se alt muligt. Jeg er fucking smart. Jeg er pissegod i en far. Jeg smutter. Vi ses her. Når skolebørn, de 3 skolebørn, jeg har, er tyrt, så ses vi igen. Jeg har samlet de 3 skolebørn op, og jeg har smidt de 3 skolebørn ud af det hele. Så nu har jeg ingen skolebørn i vognen længere, og nu er jeg på vej hjemme. Jeg ved så ikke, om jeg har lov til at holde fri endnu, for klokken den er alt for tidlig. Næh. Jeg synes indtil, jeg drillede mig nok for i dag. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at de skal have lov til at drille mig mere. Sådan nogle anus. Eller... man bliver man lige... Forstår jeg godt det? Man gør en kød, søv. Jeg har halsbrænd. Hver gang bøvser. Halsbrænd. Træls. Jeg er på vej hjem over, og jeg vil hjem og holde weekend. Det er min tur. Du har haft din tur. Nu er det min tur. Min tur. Du har haft din tur. Fedt nok, man. Jeg ved ikke lige, hvad weekenden han kommer til at byde på. Det er lidt i tvivl om, fordi der er noget med nogen, der snakker om, at vi skal tage nogle billeder. Og så er der mig, der gerne vil streame. Og så er der nogen, der siger, at de gerne vil på besøg. Så det vil sige, at der er også noget rengøring i det. Man hader rengøring. Hader det? Og så tænker jeg også lige ved at slå nogle mælkebøtter, fordi de er begyndt at komme op igen, og det var der ingen grund til. Jeg har ikke kaldt på dem i hvert fald. Jeg tænker, der er ingen grund til, at de render rundt og spiller langhøje på den måde, de der mælkebøtter der. De skal bare holde sig langt væk fra min have. Men de vokser sådan et stykke op over græsset, så de er så noget nemmere at lige... og så fylder det heller ikke så meget. Jo hurtigere, jo oftere du får den klippet. Det vil sige, så kan jeg aflevere det på lørdag, faktisk i morgen. Fordi der er lukket i dag, og der er lukket om torsdagen. Jeg tror nok, det er de 2 dage, der er lukket. Men jeg er ikke sikker. Det kan godt være, der er lukket mandag, det kan jeg ikke huske. Jeg tror også, der er lukket mandag, men jeg er lidt tvivl. Jeg er på vej hjem over. Jeg skal holde weekend. Vi ses igen i morgen. Kan du have en rigtig dejlig dag, så ses vi på den nøje se af min weekend. Hold dig munter. Hold den flyvende. Hold dig, som du ser ud, mand. Lækker, lækker, lækker. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Vi ses.